tænke på hele tiden at blive trukket i slangen og få tømt posen. For ikke at snakke om, når man bliver lånt ud til naboen. Nej, nu bliver det her alt for grov. Nu skal vi slut. Det siger jeg bare. Slut. Ui, med jer. Ui. Nå. Ja, og den der øjenfarve, du render rundt med. Er det ikke det, man kalder blodskud, eller hvad? Ha. Det bliver man da ikke alkoholiker af. Nej, men ved du hvad? Du, Nalle, du kan aflive både mindre pattedyr og insekter med den ånd, du render rundt med. Alkoholiker. For jeg har fandme set dig krølle. Vælte ned af en træ med to øl i hånd. Fandme uden som at spille en bror. Ja, nu bliver jeg snart gal. Den eneste rigtige alkoholiker her, det er dig, Nalle. Ja, du får sjældent mere motion end turene fra toilettet og ud til køleskabet og tilbage igen. Ja, det er ikke også rigtigt, Neller? Hvorfor helvede er du blevet ved med at kalde mig Neller, din tosk? Men du hedder sgu da Neller. Derfor? Nej, han hedder Bu. Nej, jeg hedder nu, jeg kan lige pludselig huske, hvad det er her nu. Jeg hedder Buller. Jamen, så er det jo hos dig, vi har holdt fest. Puler! Ja, nu kan jeg sgu da godt se, der er noget der. Hvad fanden er det lige, der er noget med hende derovre? Jeg kan da godt se, at hun ligner lidt din kone. Er du sikker på, at du hedder Puler? Ja! God helvede, jeg er sikker på, at jeg hedder Puler. Er det den Jens, der har så grim en kone? Nej, for... Er det... Ja. For helvede også. Hun kommer da. Hun kommer sgu da hjem i dag. Gør hun? Er det 24? Jo, det tror jeg nok det er, der kommer hun hjem i dag. Så jeg skal have fandme ud, og det er lige med det onsdag. Det skal jeg holde. Ja, slut på diskussionen. Så er vi fandme enige om, at Buller er den største alkoholiker. Enig. Tænk at vågne op i sit eget hjem uden at genkende det. Ja, du forstår sgu at drikke hjernen ud, Buller. Du bare kom, dreng. Jeg giver sgu en omgang. Det lyder fandme godt. Det gør det sgu. Goddag, Lene. Nu er det jo lige før, at tæppet det går. Vi skal godt nok lige have lidt at spise den slags ting. Hvor mange år har du været med til Fjordrevyen? Jeg har haft nogle pauser sådan lige i nogle år, men jeg tror sammenlagt har jeg nok været med 5-6 gange. Og det er jo helt fantastisk sjovt hver eneste gang. Ja, I lærer jo i hvert fald hinanden at kende på en lidt anderledes måde, end man normalt gør. Ja, det må man sige. Og jeg synes, at vi har et rigtig godt sammenhold, selvom der kommer nye med os år efter år, og flere med os. Jeg startede i en lille gruppe på 4, hvor vi kun var 4 på scenen, men i år tror jeg, vi er en 12-14 stykker. Så det giver jo, at der kommer lidt ekstra med os, og vi lærer hinanden at kende, og vi hygger os rigtig meget. Og det er jo et stort arbejde at samle det stof sammen, som I, om jeg så må sige, skal optræde med, kunne jeg forestille mig. Ja, det er det. Der har vi jo heldigvis nogen, som er rigtig gode til at sætte en masse sketser sammen og vittigheder og hvad det nu kan være. Fordi dem har vi jo faktisk nogle af de samme år efter år, som hjælper os med at få det her sat sammen på en rigtig, rigtig god måde. Så der både kommer lidt med fra byen af, men også noget udefra og noget, som folk de har hørt, eller en vittighed, de har læst, eller hvad det nu kan være. Så jeg synes, det er sådan en god blanding af det hele, vi får med. Det er jo netop det, der kendetegner sådan en lokal revy. Det er jo, man får samlet om de små og de store ting sammen. Spiller det så nogen rolle, at det har været et valgår 2017? Jeg synes ikke, der som sådan er det store i det i år, i hvert fald her 2018, at der er så meget med det på grund af det fra 2017. Det er ikke, hvad jeg sådan lige husker i hvert fald. Så det synes jeg ikke. Okay. Men kære Line, jeg vil gerne ønske dig rigtig held og lykke med optræden og spillet og det hele.
og tusind tak, fordi vi må forstyrre dig. Det var så lidt, da jeg glæder mig rigtig meget til at komme på scenen her om et par timer. Det bliver vel lige så godt, som det plejer. Det satser vi på. Vi giver den i hvert fald alt, hvad vi kan. Jamen, det er jeg helt sikker på. Det bliver nok lige så godt, som det plejer at være. Tak for ordet. Ja, velbekomme der.